type and gun. Så. Jeg lukker døren, døren er åben. Okay. Jeg håber, mine ting kommer lige om lidt. Jeg tvivler altså. Jeg prøver lige at reconnect. Hvorfor? Nå, de kommer bare, vent. Nå. Er du sikker? Jeg siger bare, jeg ved det. Jeg lukker døren. Det vil sige, hvis jeg skyder noget og larmer, så... Nej, vi venter der. Jeg vil vide, om jeg har nogle kugler i magasinet. Jamen, det har du. Stol på det. Ja, okay. Han kan selvfølgelig godt have været inde og loot og været løbet videre, okay? Hvor står det gjort der? Han kan også være løbet videre. Ja, skal jeg prøve? Vil du løbe ind? Du gør bare, hvad du har lyst til. Jeg står der, jeg står der. Jeg har udenfor, hvor er det godt. Hey, tjek lige, der ikke er mere. Rum inde ved siden af. Tjek lige rum inde ved siden af. Det var det, jeg fucking sagde til dig. Det hørte jeg jo ikke. Ej, jeg sagde det til dig to gange. Men det er da også, det er mega farligt. Og du langt væk. Det er mega farligt, du ikke tjekker rummet. Ja, jeg tror jeg ikke. Ja. Ja, ja. Han stod der, så du det? Ja. Hans pågås. Og så er jeg flyttet. Kæld for fanden. Så er der flere. Så hellere jeg løbe ud og kan jo kæmpe lidt eller sådan noget. Hvor fuck blev der skudt fra? Ja. Der blev fucking skudt ind ad døren. Det kan jo være langt væk. Det er en sniper måske. Nej, det var M4. Nå. Det kunne være ham. Jamen, der blev skudt ind ad døren. Jeg tror ikke, han prøvede at glitch måske, tænkte jeg på. Det lød som om, de kom, skuddene kom ind udefra. Ej, det er løgn, jeg kan virkelig nå en lille zombie. Hvor er du hen? Jeg er nede i bassinet. Kan du komme op? Ja. Hvis du bare løber direkte, så får du din ting. Jeg er nødt til at gå på den zombie, så jeg vil ramme den. Altså, jeg er nødt til at sidde her og tage satset, okay? Chancen. Han sidder sikkert bare guard og lider, indtil hans ven kommer, ikke? Tror du det? Det var sådan, du ikke hørte det første gang. Fordi har du hørt det første gang, jeg tror på, at du havde fået ham? Jamen, jeg hørte det ikke. Ikke. Jeg tvivler ikke på, at du ikke sagde det, men jeg hørte det. Jeg har ikke hørt. Jeg tænkte, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke tænkte over det selv. Måske fordi jeg så en, der var på vej ned og tænkte, jeg skal op og have ham, inden han ser mig på vej ned. Ja. Men vi er nødt til altid det der med, du ved, når der har været en, så skal man altid tjekke rummene, fordi det... Så der kommer flere der. Se, to der. Åh, du må hellere, jeg vil vende, sjovt egens. Det er også det, jeg vil.
de går ind i det rum der. Ja. Okay. Modig. Lad være. Hvad er det simpelthen, den optager? Hvad er den? Han kiggede direkte på mig. Han står stadig der, ham lige. Mens den anden, han lige pludselig ånder. Den ene, han er lige gået ind, nu går den anden ind. Så finder vi hurtigt, om de kender hinanden. Det tror jeg ikke. Se, den ene er gået ind. Jeg har lyst til at skyde. Så skyder de bare hinanden derinde. Det var det, jeg sagde, der var nogen, der skyder udefra. Ja. Så er det bare at vente til lige at holde øje, hvad der sker, når de går ud. Der bliver skudt deroppe nu. M3. M4 hedder det. M3. Nu bliver der skudt med FNX'en. Spørgsmålet er, om hvor mange der er døde. Jeg tror den ene døde. Og så døde ham den anden. Jeg tror den ene af dem der gik ind døde. Ja. Ej. Der lort var. Ja. Nu har jeg ikke lyst til at gå ud. Ja. Dårligt spillet. Ja. Det er fordi han startede med at kigge, og så gik han ned, og så kiggede han igen. Ja, det er smart. Ja. Smart ting, det der. Der er en, der ligger blødere endnu i hvert fald. Det er farligt der, fordi det er fucking all over folk her. Det der, eller hvad? Det er så heldigt. Det kan også være simpelthen det der skur bare blev siden. Ikke? Det eneste, der de kom ud, det der. Du må godt bare løbe, mand. Jeg har på fornemmelsen, at det kun er én, der er derinde. Gider du kigge, om der er nogen, der logger ind ud af serveren og sådan noget? Hvis jeg havde en pistol, så var jeg gået ind. Så igen. Der ligger her meget loot herop. Vi
Jeg kan også bare løbe og lave bokken over i et jail-tog, altså. Det der er meget sjovt med de to, der er derinde, de sidder... Nej, der tror kun der er en derinde. Nej, hvis den ene derinde... Jamen, de andre to, der er joinet, de må alt andet lige også løbe derhen, som jeg gør nu. Ja. Og hans ven, du siger, der er tre, der er på vej mod det spawn lige øjeblik. Ja, der er en ven og en fjende, altså. Fordi ham, der overlevede, det er den røde. Jeg tror, ham blå døde. Og så ham, der var derinde i forvejen, døde. Ikke? Ja. Fordi hvis de var to her, så var de kommet ud. Problemet er bare, det er rimelig hotspot-agtigt der. Så kommer der bare problemet, det er mig og Airfield, ikke? Nej, det er sgu ej. Du skal bare løbe sådan rimelig mere til venstre-agtigt. Åh, den er der mig. Yes, yes. Det jeg håbede på, det var, at han ville komme til syne op i et af vinduerne. Ja. Han ligger garanteret bare på en eller anden pæktrap og glor, altså. Altså, hvis jeg dør, så er det bare sådan der, altså. Ej, hvor var det noob-agtigt, det jeg gjorde før, altså. Jeg troede fandme, jeg var på vej ud, jeg gjorde. Jeg kunne have lavet ham komme ud, jeg kunne have lavet ham gået forbi mig, jeg kunne have gjort alt muligt. Men det var fordi, han gik frontalt mod mig, så blev sådan en lille, ah, panik. Sådan er set, der får du strække hovedet frem, jo. Det er det, jeg mener. Han er der. Der blev jeg ramt. Jeg må ind og lige holde øje. Jeg ramte vist også ham. Jeg er rimelig sikker på, at jeg ramte ham. Måske jeg afstand på her. Han ramte mig, han gør. Ja, han gør, ja. Problemet er bare, at det er fucking klar. Nu tror han, jeg står deromme bag huset. Jeg blev ramt rimelig hårdt, jeg gør. Jeg er rimelig sikker på, at jeg ramte ham også. Han skred da rimelig hårdt fra døren. Jeg tror også, det gjorde. Ja, jeg ramte ham. Jeg tror det. Skal du bare komme herop, Ken? Ja. Du skal sgu... Du skal sgu spørge sig med det, eller hvad? Jeg kan ikke gøre så meget, jo. Jeg hader det! Jeg tænkte på at prøve at tage den... Er du bag ham, mand? Ja. Ja. Det er bare, om det ikke var en anden, der går. Godt. Undrer mig lidt, at jeg ikke har sat nogen flashbones oppe. Og nu er jeg heroppe, så må de andre skulle være tæt på. Men han er ikke død, hvad han gør. Jeg er kvinden, der har blot tøj på. Nej, det er. Ja. Sønd du ikke noget at skifte... Jeg ser ham, jeg ser ham. Jeg kan skyde ham nu. Jeg ramte ham. Fuck, han bløder. Han er død. Yes! Jeg kommer nu. Ja, og så er de fucking begge to overlevet. Han er... Er der en til, siger du? Ja, der er en rød. Der er en rød derinde, men han ligger lige døren. Hvis du lige kan vente på mig, så kommer jeg og kigger. Ja, fuck han, han kigger ud, Ken! Jeg kan ikke se ham. Han har ramt mig! Han har ramt mig i døren! Ken, du er nødt til at gøre et eller andet. Bunk ham, bunk ham. Ej. Løb væk! Ud igen! Løb igen! Løb igen! Løb igen! Jeg er ramt! Løb igen! Fucking lort, ærgerligt. Hvor var du henne der? Jamen jeg var jo ramt, ja. Nå, ja. Men jeg blev nødt til at gøre et eller andet. Og så det jeg gjorde, det var selvfølgelig at gå på ham. Han har ikke set mig her, godt. Ej, det er fandme heroisk, det du lavede der, mand. Du reddede mit liv! Jamen, det jeg håber lidt, du kiggede ind. Så du kunne skyde ham. Åh, han har ramt mig hårdt der. Jeg kan ikke... Nej. Jeg kan ikke bandage mig selv. Den er også rød. Det er også mig. Og jeg kan jo lige så godt vise på... Han har set den.
Han har set det. Du har ikke nogen skud. Du har ikke nogen skud. Jeg ved ikke hvad. Han er levende nu. Jeg har stadig begge to bare. Kan du også se, hvis du zoomer? Jeg finder du ud af det om det. Tag en 4'en. Har en morfin. Har du ikke en fracture? Nej, jeg skal bare. Du er presset. Jeg er presset. Jeg er fucking presset. Ej, min pinde er ruined! Fucking have nogle pinde med. Han ligger derinde og splitter kugle. Cool. Han er også ramt der. Ja. Men han har ikke brækket noget. Hvor lander du? Og du lander væk! Ja, nede. Ja, jeg får øre. Se, der tog han hans tøj. Nå, han så ligger lige på den anden side. Og han kom igennem. Han er glitchet igennem, eller hvad? Jeg tror ikke, det var ham. What? Why did you shoot me, man? Han spørger, hvorfor jeg skød ham. Det er ikke selv sjovt at ligge på. Jeg kan godt lide, at det du giver mig, det er, du skal have fandme en less break cam. Nothing less. Alt du skulle købe på. Jeg har set de her sejrsoler. Jeg har fucking brækket benet! Så slapper du af, Henning. Snakker han det der? Siden du siger sådan. Ej, hvor er det... Jeg er træt af det her. Det var ikke ham. Jeg tror simpelthen ikke på, det ham. Hvorfor skulle han gide at gøre det? Fordi han ikke havde noget selv eller ting. Jeg kan også smide det. Jeg ved det ikke. Det er ikke sikkert det. Jeg har bare det ud for ham, hvis du giver. Han kan ikke rejse dig op. Er du klar? Åh, ja. Kan prøve at sikke en gang, jeg får se, hvad du ser. Ja. Kom,
Jeg kommer nu! Jeg kommer nu! Hvad er det med? Der er du kræftet med den. Da. Okay, der er lag. Ja, det var nok fedt. Så sad han op. Så var det ikke ham. Det var det, jeg sagde. Ja, jeg sagde. Det var en sjov en, den der. Ja. Åh, jeg holdt længe, jeg gjorde. Var det den her vej, du gik?